Det smager mega meget benzin, det gør. Okay, hvad så alle sammen? Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi smage noget af det her mega... Tobi, kan også komme lige herind til mig. Kom smage noget af det her mega klamme... sådan noget yum, og vi har puttet sådan noget mega stærkt klamt benzin chili. Det smager af benzin, men det er ikke benzin, bare roligt. Det Vi har prøvet at smage det, og det smagte ikke godt. Så ja. Okay, vi stiller os lige herover, så begge kameraer kan se. Ja, for vi skal også lige starte med optaget på os. Hvad så alle sammen? I dag så skal vi optage en video om yum. Okay, den der, det er... Jeg er i gang med at filme, men det er burk, ikke? Ja. Yum. Den her yum, den smager meget af benzin. Eller i hvert fald lige på en præg af benzin. Ja. Af duften af det. Og der er sådan salat, æg, alt muligt lort i her. Og det er altså ikke godt. Nej, det er på her, så alle kan Ja, hallo, Tobi, stil dig. Du kan ikke se. Okay, er I klar? Ja, først dig. Challenge! Okay. Ej, det var for meget. Kom, vi tager fucking meget, og så spiser vi det, okay? Prøv lige at kigge det her klam. Det her, det er yum, men altså, når I smager det, så smager det af helvede til. Jeg tror fandme også, det smager. Jo, er vi klar? Vi tager lige en. Det smager altså. Vi tager lige en. Er klar? Okay. 3. Prøv at se. Det her er det min. 2. Og man skal altså slutte. Ja, er klar? 3, 2, 1. Nej. Man kan bare lugte det, man kan. Ej, seriøst. Jeg kan ikke lade mig. Jeg er den eneste, som ikke siger nogen lyd her. Fuck, hvor er det her klam. Okay. Vi var en rigtig mand. Okay. Rigtige mænd. Vi er rigtige mænd, så vi tager en til en til. Jeg ser så glad. Kom her. Okay, klar? Ja. Det er noget, du må ikke. Oh my god. Okay. Er I klar? Fuck, der er meget chili. Prøv at se min. Okay, så 3, 2, 1. Ej, jeg kan ikke klare hende. Nico! Brækker du noget, Nico? Hvad? Fuck det der. Nico har lige brækket sig. Okay, det der. Hey, tag det som en ægte mand, mand. Okay. Det her er Guds skyld derhjemme. Det her. Vær en rigtig mand. Vær en rigtig mand, og lad være med. Og gå ud og kaste op. Han er udfordret dem til at lave det med challenge. Vi skal sgu da udfordre dem. I skal sgu da også bare lige vise. Okay, du var den her challenge. Jeg håber, I kunne lide den. Jeg var sammen med mine 2 venner, Tobias. Hvis I ikke lige fik set ham. Prøv også noget den der. Kig ned i linsen. Det er ham der, og jeg var sammen med min bedste ven, Burak. Kig dernede. Godt. Og ja, Burak, du skal også sige noget til dit kamera. Men vi ses. Hej.